Vi vil her udskille fedten i mælk ved hjælp af centrifugering. En centrifuge benytter centrifugalkraften til at skille enten to væsker fra hinanden eller et fast stof og en væske. Her er det fedt som et fast stof, vi gerne vil udskille fra en væske. Ved hjælp af centrifugalkraften bliver mælken slynget væk fra den roterende akse inde i centrifugen, og da centrifugalkraften er større ved en større massefylde, vil den tungeste del automatisk blive presset længst væk fra centrum og vil derfor ligge nederst i beholderen, når centrifugen stoppes igen. Det letteste stof, som her er fedten, skulle dermed meget gerne ligge øverst, efter vi har centrifugeret vores mælk. Vi har valgt at hælde 9 gram mælk i hvert glas. Det er meget vigtigt, at mælken er afbalanceret i de 4 beholdere i centrifugen, da maskinen ellers vil komme ud af balance og dermed begynde at hoppe, og vi kan risikere, at den til sidst går i stykker. Da vi ikke havde en specielt kraftig centrifuge tilgængelig og heller ikke havde særlig lang tid til at centrifugere vores mælk, blev udskillelsen af fedt ikke særlig stor. Men hvis man kigger efter, kan man se, at der har sat sig en hvid kant på reagensglasset, hvilket er fedt. Efter en filtrering vil mere af den udskilte fedt være blevet synlig.